derude i det her mærkelige tilstand og den mærkelige verden, vi er i. Velkommen til Strikkecafé i Stoffersy. I dag der er det simpelthen personale strikkecafé. Vi er jo på arbejde hver dag, selvom at der er lukket. Butikken er fysisk lukket. Døren er låst. Men vi møder ind her i Stoffersy og styrer vores webshop og pakker en masse ordre, også til afhentning ved butik. Så vi holder gang i gryden, og det er vi glade ved. Vi er... Er der problemer med teknikken? Nej. Der kom lige et mærkeligt look heroverfra. Sig endelig til, hvis der er noget med lyd eller noget, så må I endelig lige skrive det i kommentaren, så vi kan rette ind. Jeg vil lige præsentere, hvem der sidder her bagved. Her sidder Lise i fuld ting, og Helle G. er med. Hun er faktisk mødt ind på sin fridag for at være med. Og Helle V. sidder herom bagved. Og Rita er her. Og så sidder Annemette, som så vanligt, og styrer computeren, så når I har nogle kommentarer... Hun vinker lige nu. Jeg vinker lige for dig, Annemette. Tak. Når I har nogle kommentarer, så siger Annemette dem til os, så I skal endelig spørge ind. Og vi vil jo super gerne høre, hvor I sidder henne i landet, når I er med her på Strikkecaféen. Lone er her også. Hun styrer teknikken, og hun er lige ved at finjustere. Kom lige ind og vink. Du har sådan en pæn kjole på i dag, Lone. Det er Lone, og hun havde lige en Lydia-kjole på fra Rowan. En god klassiker. Er vi nogen med derude? Ja, vi har lidt fra Nykøbing Falster og fra Skals indtil videre. Ja, for at vide, der er nogen med fra Nykøbing Falster og fra Skals. Det er simpelthen herligt, at når vi har strikket café, at vi kan være med fra hele landet. Vi er allerede 66. Og vi er 66 mennesker. Hvor langt nu? Det er godt, det er elektronisk. Emilievej. Emilievej, det må være her i Skanderborg. Ja. Hej til Emilievej. Er det Christina? Nej, det er Hanne. Det er Hanne. Hej, Hanne. Nå, vi har faktisk et stort program, for vi har en hel masse, vi gerne vil vise jer. Og jeg kaster mig ud i at vise en masse ting, hvad der sådan er sket inden for de sidste stykke tid. Og I skal endelig spørge ind undervejs. Vi har lavet links til en masse af tingene, I kan bagefter undersøge inde på vores hjemmeside. Og vi har også... Hvorfor kan jeg høre den lyd? Det er udenfor. Nå, hov, det er mig, der kører her. Ja, tak. Ja, undskyld. Hvorfor kører den? Den er der ellers slået fra. Nå, ja. Det gør vi lige herfra. At høre ens egen stemme, det er aldrig ret sjovt. Det tror jeg, I kender. Vi har også gjort det, at I og med, at I jo skal betjene jer selv, og vi ikke kan få lov at give vores service helt vildt så godt, som vi plejer, som når I er inde hos os. Så har vi lavet en rabatkode, som udløser 10% rabat, og det gør den på hele vores varesortiment, lige på nær det, der er sat ned i forvejen. Hvis man får lyst til at købe nogle ting, så putter man i kurv, og til sidst, når man udfylder med adresse, så skriver man godt nytår med store bogstaver. Og så er det vigtigt, at man husker at trykke indløs på sådan en lille firkant ved siden af. Det vil udløse den rabat på de 10% på de varer, jeg har lagt i kurv. Medmindre de er sat ned i forvejen. Jeg nævner det nogle gange undervejs. Men lad os starte med masser af nyheder. Og jeg har simpelthen fået en plan, fordi vi skal huske dem alle sammen. Hvis de godt personale i Stoffersy, de kunne være så stille. Nå. Den første lille ting, det er en, jeg lige har lavet her for nylig, fordi nu begynder det altså at bide udenfor, vi skal have noget på ørerne. Her er det pandebånd, strikket med denne her fine twist, og strikket i sådan en halvpatent løsning. Og garnet, jeg har brugt, det er det ypperste Pure Cashmere fra Rowan. Det her, det skal jo sidde fuldstændig tæt på ørerne og tæt om kanten, så det skal bare ikke krasse på nogen måde. Og vi får det altså ikke meget blødere, end når det er ren kashmir. Man kan lave et pandebånd på et nøgle. Og et nøgle koster 392, når vi snakker 100% kashmir garn. Super lækkert og fint med sådan et projekt til et nøgle. Der er en masse dage fra Odder og Helsingør og Silkeborg. Og vi siger lige hej til Odder og Helsingør og Silkeborg. Velkommen til. Og din datter Sofie sidder med os. Og Helles datter holder øje med, at Helle hun laver noget, når hun er på arbejde. Vi har snakket om, at der er faktisk mange, der har sådan en eller anden forestilling om, at når man arbejder i en stof- og en garnbutik,
så kan man nok indimellem sådan lige sidde og strikke, når man er på arbejde. Men sådan er virkeligheden ikke her hos os i Stoffersy. Før i dag, det er første gang personalet er blevet betalt for at sidde og strikke. Så der sker altså mange nye ting i den her verden. Nu tager jeg lige en lille chance, og jeg prøver lige den her. Men jeg har altså ikke pandebåndshoved. Jeg har ikke ret meget hår på hovedet. Men det er altså en. Ser jeg okay ud? Nej, det er ikke godt med hverken briller eller... Men I skal se det billede, der er inde på vores hjemmeside. Der har Anne Mette det på, og hun er så smuk med den her pandebånd på. Men det sidder altså godt, og det luner, og det er jo det, det skal. Et andet projekt, som er med ét nøgle, og det er faktisk et, vi har lavet som et nybegynderprojekt, og til børn helt ned til 7-8 års alderen kan være med her, det er et helt enkelt halsrør. Det er et mønster, vi har lavet, hvor der simpelthen er en strikkeskole i, hvordan man slår masker op, og hvordan man strikker det her halsrør med tegninger fortalt i og helt nybegynder i strik. Havde jeg fået mønsteret frem? Nej. Hvad så, Lone? Vi er nødt til at bede folk om at logge af og logge på et øjeblik. Okay. Desværre. Vi har lige en teknisk udfordring, for at vi lige at vide. Så I skal lige alle sammen hoppe af. Og så skal I hoppe på om et øjeblik, og vi venter lige med at hoppe af, indtil vi lige har lidt styr på, hvor lang tid det er, I skal være hoppet af. Hvad så? Hvis de logger... Jeg skal lige være på her lige. Ja. Vi finder lige ud af det tekniske. Giv mig et minut. Ja, så jeg kan godt nå at fortælle videre. Så får vi styr på det der. Nej, de skal logge af et minut. Og de skal logge af et minut? Okay. Ja, tak. I skal lige tage et minuts pause for at fylde kaffekopperne op, og så skal I logge på igen på det samme sted. Er vi der på igen? Mm. Nå, nu håber jeg, at I kommer med alle sammen. Jeg tror, det passer med et minut. Og der var også lige en, der nåede at få travlet lidt op. Hun ville ikke travle op på kamera. Siger jeg ikke, hvem det er. Annemette, kan vi se, at folk kommer med igen? Ja, lige så stille, yes. Det var godt. Undskyld, tekniske udfordringer. Der var lige en telefon, der blev afladet med lynens hast her, så vi var ved at gå koldt for strøm. Vi fortsætter. Whoopsie. Halsrøret her var altså lavet til nybegynderstrik. Og strikket i lalabalin-garnet. Det er lalabalin-garn, der hedder Harmony. Det er sådan et lille, fluffy, bouclé-garn. Lidt til den. Sorry. Ja. Sådan et bouclé-garn, som er sådan lidt krøllebølle-agtigt. Og det er alle tider, når man skal starte med at strikke, fordi man ikke måske strikker 100% jævn. Det ses ikke så nemt i sådan et garn. Og et nøgle rækker til et halsrør. Og det med at strikke rundt på en runde pind, det er altså en god måde at starte på, fordi det bare er ret derudad. Så et rigtig godt begynderprojekt. Er lyden fin nok til jer? Er det her om, som så siger noget? Jeg synes, der er begynder. Sådan. Og nu vi er med de her hals. Kraver. De er vældig populære med halskraver. Så har jeg lavet en fin en her. Lone, kan du ikke fange mønstret derom, så er jeg nemlig fri for at tage den på. Den ligger lige ind på Selma. Her er en rigtig sød lille halskrave også. Den er strikket i cashmere haze. Og her kan I lige få lov at se et billede af, hvordan den ser ud, når den er på. Den går altså lige lidt ud over skulderen. Og med den der høje krave. Cashmere Haze er garnet. Og det er også en af Rowans super lækre kvaliteter. Og også med cashmere i. To nøgler går der til den kravetype. Og den hedder Ada. Eller Ada. A-D-A. Det er det, I kan finde den under. Fik vi folk med igen? Ja, det mener jeg. Jeg tror, jeg sidder og kigger på noget forkert her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får den gamle op hele tiden. Vi har glemt den der inserto, hvis der er en, der gider han op og hente den. Den der med snoningerne helt op i døren. Ja. På en byste her. Skal vi bare lige...
Er der en, der siger, at lyden er dårlig? Nej, der er mange, der siger, at lyden er... Nogen siger lidt svag, men ellers det er sgu lidt... Jeg sætter lige mikrofonen lidt højere op. Shup. Så kan jeg heller ikke høre, hvis min mave den knurrer. En anden halsedisse, når vi nu er i det område, det er den, jeg har på. Det er sådan en lidt klassisk rib, men med en lynlås. Og den går altså ikke ret meget længere ned end her. Hertil. Og altså med en lille delbar lynlås. Og så går den også tilsvarende ned på ryggen. Så langs med lynlåsen er der syet et fint dekorationsbånd. Det er det, der hedder vævet dekorationsbånd. Og vævet dekorationsbånd ligger også inde på vores hjemmeside. Vi har en hel del flotte dekorative bånd. Hvor er det simpelthen hernede? Den er strikket i det, der hedder Langlust 180. Og man skal bruge to nøgler. Havde jeg lige den her sted, den ligger her. Tak for det, Lys. Langlust 180, det er en ren merino-uld med godt certificering. Det vil sige, at det er en økologisk garn. Og det er et af de her kædegarner, altså et strikket garn, som er super elastisk. Og egner sig derfor rigtig godt til sådan en ribstrikket. Vi har tilbud på Langlust. Den er der 20% rabat på, så I finder den inde under vores tilbudsgarner. Og I kan også bare søge på Langlust. Den er i to udgaver. To udgaver, og det er den, jeg først viste, 180, som denne her strikket i. Og så er den også i 120, som er den, jeg peger lige her henover, som denne her fine vest er strikket i. Denne her vest er også et godt begynderprojekt. Også strikket på rundpind og ret enkelt at lave. Og den er altså lavet i Langlust 120. Den er også på bud med 20% rabat. Lone, kan du huske, hvor mange var det? Fire nøgler? Fire eller fem, det står på din side. Det læser jeg da bare lige. Der står bare kit fra 168. Ja. Ja. Ja, men det er omkring en fire nøgler og fire-fem nøgler, der går til i sådan et lille projekt der. Har vi folk med igen, Annabelle? Vi er 64 nu. 64, det var dejligt. Og i og med, det er koldt derude, og måske sneer det ude foran jeres dør lige nu, så skal vi altså have huerne klar. En hue, som er det, vi kalder for en klassiker, det er altså den her gamle Mary-hue. Mary-huen har set forskellig ud år efter år, men det her var den første, der kom frem, da Mary var ny i Danmark, og hun havde sådan en fin rillet hue på. Den kører stadigvæk, og her har vi lavet den i brushed fleece fra Rowan, og det er igen også et indnøgleprojekt. Hvor blev de her? De var her. Brushed fleece ser sådan her ud, og er sådan en lidt fluffy kvalitet, der ser lidt filtet ud, eller lidt børstet ud. Det er for øvrigt den, jeg har på her også i cardigan. Så den giver et lidt vamset look, uden at få lange hår og mohair-agtig udseende. Så det er det, som Mary Hoon strikkes i, og den findes også som kit. Og kit, det er jo, når garn og mønster følges ad. En anden af de kraftige huer er sådan en rib strikket som denne her. Meget tyk garn, det er Rowan Big Wool. Og her er vi også igen på et nøgle Big Wool. Der er sådan lidt fiskerhue over det her ribstrik og med omslag. Og i det helt grove pinde. Vi er oppe på en pinde 10 her. Denne her hue bliver strikket frem og tilbage, så det er også et projekt, der er godt for begyndere. Eller lige til en håndboldkamp, nu kommer der jo snart herrehåndbold, så passer det her lige med sådan en håndboldkamp, så er den hue færdig. Vi springer lige på denne her vest. Vest er også et ord, der skal siges rigtig mange gange, og i alle mulige forskellige udtryk. Denne her er Lovely Cotton Incerto. Det er et garn, hvor der er nogle små farvede prikker i. Det ses måske nok nemmest i... Der er en, der gerne vil vide, hvad Ritas strikketaske er syet.
Ja, vi kommer over. Det er fint, der kommer spørgsmål til tingene, der står ved bordet, og Ritas ting for eksempel. Vi tager runden. Det skal vi nok. I kan nemmere se farveklatterne her i den hvide udgave. Men det er altså et garn, hvor det har de her flot farvespil ind i. Og modellen er strikket med snoninger fra neden og halvpatent fra oven. Og det gør altså, at den viger ud og får ligesom et lille ærme. Findes også som et strikkekit. Og netop igen, for at få alle begynderne med, der er jo virkelig mange, der er startet med at strikke her under corona. Rigtig mange unge piger hoppet i gang, og der bliver strikket på livet løs. Så har vi igen også lavet en basic vest, meget enkel vest, og denne her er strikket på gammeldags maner, forstykke for sig og ryg for sig. Der er mange mønstre fremme nu, hvor man strikker frem og tilbage og op og sideværelser rundt og sådan noget, og det kan nogle gange være forvirrende. Denne her er helt basic med en sidesøm. Strikket i det, der hedder Lovely Cotton. Har vi den med hernede? Har vi også den? Så kom vi over 70 igen. Ja. Lovely Cotton er også et Lala Berlin garn. Og der er lige en, der suser afsted for at finde farverne. Jeg tror, var det også fire nøgler her? Ja, det var bestemt to. Omkring 4-5 nøgler afhængig af størrelse. Og en tråd, altså ikke noget med at skal strikke med flere tråde, så man har bare en tråd på fingeren. Og det er altså også et foretræk som nybegynder. Her er ribberne lige lavet med den drejede ret. Og det giver altså den der ret, som er lidt mere tydelig, når man laver ribben. Øj, super. Tak skal du have, Lise. Super lækre farver. Både lidt pastelagtige, men også lidt gang i den farver. Og det passer rigtig godt til sådan et strikket projekt her, hvor man ikke har store ærmer og sådan noget. Så må der godt være gang i farverne. Så Lovely Cotton fra Lala Berlin. Og når jeg siger Lala Berlin, så er det jo den tyske designer, som har et samarbejde med Lana Grosse, som er vores leverandør. Så det er mode Lala Berlin. Tak skal du have. Og for at blive i vestescenariet, har vi strikket Petit Knits Holiday Vesten. Denne her, som er tyk og grov og har forskellige længde på for- og bagstykke. Og det er en af dem, som bliver strikket først her fra ryggen og ned, og forstykket og ned, og samler sig og strikker videre ned. Sådan lidt en anderledes måde at strikke det på. Vi har strikket den her i den, der hedder Furi, også fra Lala Berlin. Igen, fordi vi her har valgt én tråd frem for tre tråde, som mønstret foreslår. Den er også super hurtig at strikke på de her store pinde. Masser af fine farver er der i Furi. Og så er jeg lige blevet færdig med en vest til børn. Det er Stockholm-vesten Junior, hedder den, fra Petit Knit. Og her er strikket i en rigtig tøse farve. Det her det er sådan en 7-8-årig. Det er også noget med lidt tweed-prikker i. Det er denne her, Lana Grossa, Lala Berlin, og så hedder den Tweedy. Er jeg for tæt på? Nej, I får den lige ind i svitten her. Det skal ikke få kaffen galt i halsen, og jeg propper garnet helt ind i hovederne på jer. Her er der altså også små farvede prikker. Det håber jeg, I kan fornemme i garnet, at de her tweed-prikker de kommer frem med sådan nogle små nister. Til denne her model har jeg brugt 2,5 nøgle, så det er ikke meget garn, der går til. Det er en 7-8 år. Og når man strikker efter Petit Knits mønster, det der hedder Stockholm Vesten, så er der anbefalet, at man laver italiensk aflukning. Det er der sikkert nogen af jer, der har stiftet bekendtskab med. Og det er noget med at lukke af og noget med en synål i hånden. Og nogle af jer kender mig godt nok til at vide, at jeg får eksem af synål. Sådan, når jeg selv skal sige det. Så
Når jeg laver sådan en aflukning, så laver jeg en elastisk aflukning i stedet for. Og jeg har lige forberedt en rib her. Du kan da være den vej rundt. Er der så en god nok baggrund? Ja. Ja. Så her har jeg sådan et stykke rib, som jeg nu vil lukke af med elastisk aflukning. Og jeg strikker maskerne, som de vises. Altså en ret her og en vrang. Sådan der. Så har jeg to masker på min højre pind. Dem putter jeg over på min venstre pind. Og så strikker jeg dem ret sammen. Sådan her. Nu har jeg en maske på min højre pind. Så strikker jeg den næste maske, som den vises, altså en ret her. Og igen sætter jeg den på og strikker en ret. Og så fortsætter jeg hele vejen. To masker på højre pind. Strik en ret igennem begge masker. Sådan her. På den måde får jeg altså en kant, der er lige så elastisk som italiensk aflukning. Og jeg slipper for synålen. Det er også en af de teknikker, vi har vist inde på vores YouTube. I kan jo finde en masse af vores film, Stof og Sy, inde på YouTube. Og den her er vist noget mere udførligt, end det jeg lige viser jer her. Men en fin kant får vi, og den bliver fuldstændig elastisk, og den vokser ikke. Den kommer ikke til at give sig, den holder fasongen i ribben her. Det var lige et lille strikkefif til jer. Tweedy-kvaliteten, som jeg lige viste jer, har vi også strikket en af vores gode gamle ponchoer op. Vi har nyt at rende rundt med de her små capes, fordi det er, når man arbejder, nemt at have noget over skuldrene, men det er ikke en stor poncho, vi klipper i stykker, når vi klipper midt af stof af. Ja, der spørger os, drikker du ikke drejet ret? Når jeg lukker af? Der bliver spurgt, om jeg strikker drejet ret. Jeg strikker ikke drejet ret, når jeg lukker af. Jeg strikker bare en ret ind, altså to ret sammen. Så retten er ikke drejet. Ja. Men ellers gå ind og se vores YouTube-video med elastisk aflukning, så kan I få det endnu mere udførligt, end det jeg lige gjorde her. Capen her er også strikket i Tweedy, og her har den et fint fald. Og med denne her rib, som faktisk også, nu vi lige har nævnt drejet ret, har en mere markeret rib med drejet ret. Her er der lavet et lille broderi på, og det kan man altså godt, selvom det er noget, der er strikket. Så fint lille spil, den har med de her små tweed-lister. Ej, jeg skriver, det er svært at følge med, når der også er pressemøde samtidig. Åh, for dælen! Er der pressemøde lige nu? Nå, vi må se, hvad der sker ude i verden. Nu skal I huske alt det her, jeg viser nu. Hvis I har mere lyst til at se pressemøde, så kan I altså se det på YouTube bagefter. Kurene kom vi igennem. Yes. Så skal vi heller ikke fryse tæerne. Så det er godt med gang i strømpepindene. Strømperne, de bliver strikket i mange forskellige kvaliteter. Det her er sådan en flot meleret strømpe, uden alt for meget hejs. Der er masser af strømpegarn, der laver striber og prikker og hejtænder og jeg ved ikke hvad. Den her har bare sådan en flot, lille, meleret farve. Sådan her ser den ud på nøglerne. Og det er altså også igen det her langtlust strømpegarn. Og et nøgle er nok til et par strømper op til 46. Der var også lige et par fine farver her. Oh. Og de findes altså i mange forskellige nister. Og de findes med jakokse, og de findes med kasmir, vores strømpegarner. Og I finder dem inde under vores garn i en masse forskellige udgaver. Denne her er... Der er også en, der mener, at det her er meget vigtigt, og pressemødet nok skal blive indtaget. Der er en kommentar på, at pressemødet, det skal I nok høre til mange gange i nyhederne i løbet af dagen, at det her er meget vigtigt, og det synes jeg, det er en fin kommentar. Ej, vi skal passe på hinanden, det er helt sikkert, og vi må følge trop alle sammen nu.
Den her strømpe er nummeret tykkere, der er vi altså oppe på en 3,5 i pindtykkelse. Så lige tand kraftigere, men ikke så tyk som det, der hedder en raksok. Det er det, der hedder 6-tråde, eller 6-fach hedder det, mile wide. Og findes altså både med tweed udgaver og også med flere farvede. Og til sidst, den helt tykke her, det er raksokkegarnet, hvor vi er oppe på pinde 4,5. Helt kraftigt garn, og det er det, der hedder 8-tråde eller 8-fach. Og altså sådan en rigtig støvle strømpe. Så masser af forskellige udgaver af strømpegarner. Det er også rainbow. Ja. Hvor den er almindelig tykkelse. Ja, den er også tykkere. Er den også tykkere? Mm. Og den er og opti. Ja. Her er en af de tykke i nogle flotte, sådan langt fortløbende farver. Også i kraftige strømper. Og alle mønstrene kan man finde i det her samlede hæfte fra Lana Grosser. Der er der altså tykkelserne til både 2,5, 3, 3,5 og 4,5. Plus der er en masse sjove variationer af strømper, snolinger og hulmønstre. De siger på pressemødet, at vi skal holde os hjemme og strikke. Jeg får lige at vide, at de siger på pressemødet i fjernsynet, at vi nu skal holde os hjemme og strikke. Jeg ved, om det er Søren Brostrøm, der er kommet med den. Så det er med at høre godt efter her også i hvert fald. Kommer jeg lige dansende her med et fint stativ, Rita lige har sat sammen. Fordi de her hand-dyed, dem skal I ind og kigge på os. De hedder Mile Wide Merino, og når det hedder Mile Wide, så er det altså velegnet til strømper. Og de findes altså også i de her håndfarvede garner, som giver det flotte spil. Det er Ilse, der har været sød at strikke prøver til os. De her fine strømper, altså i de her håndfarvede garner. Denne her også. Super flotte farver. Så når det hedder Mile Wide, så er det altså velegnet til strømper. En anden fræk en her, det er en af forårsfarverne her. Der er bare 20 bang på farverne. Det er en af de nye, der lige er kommet til strømper. Så er der de små ruffled socks. De her fine strømper med flæsekanter. Det er et af petitnik-mønstrene, som findes både til børn og voksne. Jeg er simpelthen kære med den her lille flæsekant på. Her har vi strikket dem i Arveta. Var det dig, Lone, der strikkede? Ja. Og de er altså både til børn og voksne. Ruffle socks. Der er mange, der er positive over for den måde, hælen bliver strikket på i Petit Knits mønster. Hun finder altid en sjov vej at lave tingene om på. Det er dejligt. Det er jo strømperne. Så har jeg lidt gear. For det første er vi begyndt at lægge en del af vores knapper ind stille og roligt her. Dem, der kommer her i butikken indimellem, ved, hvor mange knapper vi har. Og det er en stor opgave for dem lagt ind. Men vi er lige startet med at putte knapper ind. Og nogle af de første, der kom ind, er de her skønne træknapper. Kan man se dem? Ja. Ja. Det er træknapper med små dyr på, der er malet på. De er rigtig fine. Og vi har også lagt nogle klassiske plastikknapper og metal- og tændknapper ind. Og det er vel sådan noget, vi vil øge mere og mere og få dem lagt ind på vores hjemmeside. Vi kan høre, der er stor efterspørgsel rundt i landet om spændende knapper. Så det vil vi gøre alt for at få optimeret. Ikke også, Annemette? Ja. Og Lone. Jeg er på vej. Ja. Så er der en anden sjov lille gear-ting her. Det er vores lille elefant. Elefanten her er simpelthen et multiværktøj. Det er en strikkepindmåler. Kan I se den, eller skal jeg tage den ud af plastikken? Det ville være dejligt, hvis du kunne. Ja, vi tager den lige ud af plastikken. Jeg kan godt lige fornemme. Shup. Der var den. Strikkepindmåler eller hæklepindmåler. Her til de tykke pinde. Man kan skære garnet af herhen ved snablen. Det er simpelthen sådan en lille kniv, der sidder herinde. Og så har I hullet til strikkeprøven. Husk det nu.
strikkeprøven. Jeg har sagt det mange gange. Den er vigtig med strikkeprøven. Den kan man simpelthen lægge hen over her, så har man et 10 cm felt, og man kan tælle tydeligt sine masker herinde i. Så et smart lille værktøj, multiværktøj. Den koster som end kun 25 kroner. Men den kan blive endnu billigere, hvis I bruger vores rabatkode. I dag og i morgen frem til 23.59 den 6. januar, der kan I bruge vores rabatkode. Godt nytår. Ud i en køre og med store bogstaver. Husk at trykke indløs, så udløser den 10% rabat på vores varer, dog ikke dem, der er sat ned i forvejen. Noget af det andet grej, noget som vi har solgt meget til julegaver i år, har været de her multinåletaske. Det er simpelthen sådan en fin penalhusagtig task, hvor man kan have sin hæklenåle og strikkepinde. Udskiftbare pinde kan sidde her. Og her kan man have sine liner inde i de her små rum. Og hvad kan man have? Store kreditkort og små opskrifter og ellers andet gear kan være hernede igennem. Så praktisk taske, der sådan rummer lidt af det hele i et smart mønster. Og Rita har gang i magnetpladen her. Rita strikker pulsvarmer, det kommer vi tilbage til, men hun følger et mønster. Og det er rart at have på en magnetplade, hvor man også kan have sit grej, og den kan slås sammen. Igen, super godt grej at have til sine strikkeprojekter. Vi har også for eksempel et hæklenålesæt, hvor man får en masse størrelser fra 2 mm helt op til 12 mm i et samlet etui. Og på den måde, jamen, så har man altid den rigtige størrelse. Man skal ikke stå og huske, hvad er nu, jeg mangler. Har jeg nogen 4,5'er? Det har man, når man har et sæt. Og det her har også været under mange juletræ. Et strikkepind æske fra Lana Grosses, eller fra Nitpro er det jo. Det er lakeret birketræ. Og findes her med strikkepinde fra 3,5 mm op til 8 mm. Og der er liner i 60, og 80, 100 og 120. I en dejlig æske, så man har syr på det. Sådan en æske koster 625, men man har så altså runde pinde i 60, og 80, 100 og 120. Fra 3,5 til 8, så har man det bare. Og husk, der er jo også rabat på den, hvis I benytter jer af koden. Der er en, der spørger, om vi har en smart taske også til dem, der har rigtig mange pinde. Det har vi vel ikke, har vi? Jo, så er der en, der skal rende op og hente den. Der er sådan en med får på, med en rød strop. Lise ved, hvad det er for en. Lone er ikke gået der? Nej. Ja, jeg tror ikke, hun lige ved, hvor den er henne. Den er hård, ikke? Nej, den er blød. Det er stof med får på. Ja. Her er en anden lille grej ting. Det er Clovers strikkegrej. Clover var dem, der opfandt de her små gule og orange sikkerhedsnåle og lavede dem i den ordentlige kvalitet. Her er der et lille udsnit af deres super gode strikkegrej i en samlet etui. For eksempel er jeg selv helt vild med maskeholderne her. De er kanon gode, fordi man lige kan strikke. Det vender aldrig forkert. Man kan strikke maskerne, uanset hvor retning man kommer fra. Det er også et godt lille grejsæt. Deres uldnål, der ligger heri, er også super god. Dine? Ja? Nej, den er, det ligner mere en taske, kuffert med sådan nogen. Men det er det stof. Nå, så er de måske udsolgt. Så ligger den vist bare over bagved. Hvor var den lille? Den var der. Jeg skal lige have med, hvad vi har her på bordet. Ja. Denne her er helt varm endnu. Den har Lone lige strikket og syet sammen. Og den er strikket i det, der hedder Mary's Tweed. Wow. Sådan en lidt klassisk engelsk kvalitet. Meget tweedet at se på. Og rigtig fin i sådan en lille børnetrøje her. Med nogle sjove snoninger, lidt anderledes snoninger.
den er lavet i Mary's Tweed, som består af, nu skal jeg lige se, er den væk? Ja, for der er kun den der, de store. Okay, så har vi solgt dem til jul. Den er i alpaka og uld og en lille smule silke og lidt kunststof. Nej, det siger, du glemmer kappen. Gud. Tak. Ellers ikke. Skål i kold kaffe. Det var godt, der var en, der sagde, at vi havde glemt kaffen. Det er altså hyggeligt. Men det er dælme og hyggeligt, når I er helt hernede hos os. Det må vi altså sige. Vi savner jer rigtig meget. Og det er rigtig mærkeligt at være her i butikken. Og døren er lukket. Det er en meget underlig fornemmelse. Trøjen, Lone havde strikket, er fra det her Lana Grosser-katalog. Infanti, det er et nyt skud på stammen. Der er, jeg tror, 81 babymodeller. Rigtig cute, små, søde babymodeller i Lana Grossas garner. Oversat til dansk. Og størrelsesmæssigt sådan noget op til omkring en 2-3 år fra helt små størrelser af. Jeg er selv ved at strikke en lille vest. Jeg er ikke kommet ret langt. Jeg startede lige i aftes. Her er en lille strikkeprøve, han har sagt. Og garnet fik jeg smidt et eller andet sted. Du tog en masse. Ja, det ligger oppe i en vogn. Jeg nåede ikke længere. Det er cool gul. Det ligger i en vogn. Der ligger tre farver og en råhvid. Imens kan jeg lige vise jer, hvad jeg er for en model. Hvad siger det med det? Der er en, der siger, at hun mangler knappenåle uden spids. Store af dem. Har prøvet klemmer og meget mere. Det fungerer ikke for mig. Et godt forslag. Men jeg ved ikke lige til hvad det er fine. En, der spørger om knappenåle uden spids. Det må jeg indrømme, det har jeg nok ikke rigtig noget bud på. Udover kloberklipsene, som hun nævner. Ja. Kan I finde de nøgler, jeg havde fået? Godt. Så er jeg også ved at finde. Der var vesten, jeg har gang i. Kan du ikke lide den der? Det er denne her lille vest, jeg er ved at strikke. Og den er strikket i kuglewool. Kuglewool er en kvalitet, vi har kørt med i mange år. Lækker merino-kvalitet, der holder fasongen. Sådan her ser den ud, når den er uni. Uni, det betyder ensfarvet og ikke mileret. Nu har den fået en kompagnon, han har sagt. Det har den egentlig haft tidligere, men den er lidt opgraderet. Fordi det, der nu hedder Cool Wool Melange, det er blevet godt certificeret. Det vil sige, at det er Global Organic Textile Certification, eller noget i den retning. I må ikke lige hænge op på bogstaverne, om de vendt rigtigt. Det er økologisk med det rigtige stempel. Altså ikke bare økotex, men godt certificeret. Så de melange kvaliteter altså har fået det stempel. Og der skal altså meget til for et garnfirma for lov at få det her stempel på mærkerne, når det foregår på den rigtige måde. Så det er den, jeg er ved at strikke op nu, og kan ikke mærke nogen umiddelbar forskel. Men det er altså den lille melerede effekt, det får med melange-udgaverne. Og det er både cool wool, men det er også det, der hedder cool wool big. Vi har fået et spørgsmål om knappenål med blond spids, fordi at klemmer ikke virker til at sy sig. Strik. Holde strik sammen med. Det var til strik, selvfølgelig. Nå. Men det, ja, det jeg vil vise i de der klemmer, hvis du har prøvet, det var en, der havde et spørgsmål om... Stine? Ja. Stine, dit spørgsmål om de der knappenål uden spids. Jeg ved ikke, om du har prøvet de her jumbo-klemmer, fordi de er kraftige og større end de der små klips. De bliver meget brugt, når man kvilter og store tæpper, men er altså også rigtig godt til striktøj, fordi de har et større spring indover og kan få fat i. Så det kunne være en god måde, når man skal samle sit strikketøj, inden man syr det sammen. Og de hedder Clover Clips Jumbo, og findes også på webshoppen. Ja, har vi snart været rundt. Jeg skal lige vise jer det her. Vi har lige stået på hovedet i en kasse med nyheder. Prøv lige at bakke en lille smule. Jeps. Se lige, hvor nogle skønne farver. Åh, er det ikke dejligt med et nyt år og med nye farver, og vi trænger til nogle farver. Jeg kan fortælle jer, at Pantone, som er sådan et trendbureau, de har denne her på som årets farve 2021, og den hedder Illuminated, og det er simpelthen, den lyser gul. Så det er trendbureauernes favoritfarve for 2021.
Men skønne, skønne farver. Noget af det har vi fået på webshoppen, noget af det er på vej. Det er lige pakket ud af kasserne. En anden, vi lige har pakket ud af kasserne, så den kan jeg altså heller ikke finde på webshoppen endnu. Det er vores Ecopuno-kvalitet i skønne farver her. Så tror jeg, jeg skal til at signere jer. Hold for søren, nu har de været stille, hva'? Det er dejligt. Det er dejligt. Er det dejligt at strikke, mens man får penge for det? Jamen, det skal vi til at have noget mere. Det vil I have noget mere af. Nå, for delen. Ja. Nå, nu vil jeg spørge Rita, hvad du har gang i på dine strikkepinde, Mia. Jeg er ved at strikke rester fra min trøje. Rita har jo en super smuk trøje på. Ja. Har I luret den? Det er en af Rowans modeller her fra efteråret. Så resterne, de kommer her i... I pulsvarmer. I pulsvarmer? Ja. Ja. Og hvad hedder kvaliteten, du strikker i? Alpaca Classic. Det er Alpaca Classic. Ja, nemlig. Ja. Jeg kan lige vise jer, at Rita har strikket Alpaca Classic i en tråd. Du skal op og stå, siger de. Skal jeg opstå? Ja. Den er super flot. Mega smukke farver. Det er den. Og den er i karusel, eller i Rowans hovedkatalog? Hovedkatalog. Rowans hovedkatalog. Begge mønster. Det er i det her blad, den er. Den er faktisk her på bagsiden. Og også pulsvarmerne. Og pulsvarmerne er også her i. Og jeg vil lige vise jer. Alpaca Classic er altså en af vores favoritkvaliteter. Det er en blanding af bomuld og alpaca. Jeg har lige strikket denne her trøje, hvor jeg så har strikket den med to tråde, altså dobbeltgarn. I det her petrolfarvet, i sådan en helt enkel sweater. Og i kanterne har jeg en, der hedder Patina. Det er også en Rowan garn med lidt glimmer i, som bare lige giver en lille effekt på kanterne her. Men garnet er altså også super godt i to tråde, og har de der 14 masker, som rigtig mange af Petit Knit-mønstrene også kører på, når man strikker det i dobbeltgarn. Og nu jeg lige nævner det med to tråde, så har jeg lige et lille fif til jer. Jeg synes selv, det er genialt. Det kan godt være, det er kun mig, der tænker i den retning, men I kan jo lige prøve at se, hvad det er. Det der med at strikke to tråde, og når det er det samme garn, man strikker to tråde af, så gør jeg altid det, at jeg fisker en ende ud af nøglet indvendig og udvendig. Så jeg strikker altid kun med et nøgle, og så bliver garnet trukket ud på den måde her. Så ligger de ikke og filter sig sammen. Det betyder, at når jeg når ind i enden af et nøgle, så ender jeg jo med halvvejen, kan man sige. Så har jeg denne her lykke. Og når jeg så skal føje et nyt nøgle på, så skal jeg strikke herhen af, og så kommer jeg måske til et ubelejligt sted. Det gør man faktisk meget i de her trøjer, som er strikket sammen på kryds og tværs. Så er det ikke sikkert, at jeg vil være vild med at få en knude lige her. Den kunne jeg måske godt tænke mig at få trukket herhen af. Så gør jeg det, at jeg tager mit garn ind i lykken. Sådan, og den trækker jeg bare rigeligt lang. Jeg har kun fat i den ene tråd nu. Og så kan jeg strikke hen for enden. Fordi den sammenføjning her med de to lykker, det kan overhovedet ikke ses. Jeg skal lige blive derovre. Er jeg kommet forbi den? Du kan se, den kan faktisk overhovedet ikke ses, når jeg strikker forbi den lykke. Og så kan jeg strikke ud for der, hvor det passer, om det er henne ved min underarm ved sidesøm, eller hvor det er, jeg kan tillade mig at have sammenføjningen på mit garn. Fordi især de her silkmohair er ikke til at splice sammen. Sådan her. Nu kommer jeg herhen til enden. Og så kan jeg tage min anden tråd. Shup! Og binde på, så jeg får min knude herude i siden. Det var bare lige et lille fif til, når I strikker i to tråde, og så få gemt sammenføjningerne til de steder, hvor de sådan ligesom er mere belejlige at have. Der er en, der også spørger Mie. Pindestørrelse på den to tråde blå trøje med en pakke af klasse. 6-7 stykker. Ja.
Og så er der en, der spørger til det, du har på. Det, du har på, det er to forskellige modeller. Der er en, der spørger med det der med hal, med ja, det er to forskellige modeller. Jeg har Petit Knits Louise Chunky på, strikket i brush fleece. Og så indenunder har jeg den lille, hedder den halsedisse? Eller hvad? Delbar halsedisse. Delbar halsedisse, det er et mønster, Lone har lavet. Og den ligger for sig, den går herned til. Måske jeg passer på ikke at lukke for meget op her. Og det er simpelthen med en delbar lynlås ned igennem, så den er nem at stoppe ind under både, som i dag, indendørs, men også når man er ude og skal på cyklen eller ud i det kolde vejr. Så det her er Petit Knits Novice Chunky Edition. Brushed fleece er den strikket i, og den ligger også som kit. Rita, du havde strikket i Alpaca Classic, og så sidder du der med en taske, som I allerede har bemærket. Ja. Og der er en lille ting med den her taske, inden Rita begynder at fortælle om den, så vil jeg lige sige, Lena, Ritas datter, hvis du er med derude nu, så er det nu, du skal gå ud og tisse, fordi du må ikke høre det næste her. Fordi hvad er det nu lige, det er? Det er nemlig en fødselsdagsgave til min datter. Og i stedet for at bruge gavepapir, har jeg lavet hende en lille taske. Med en trøje. Så en vest. Ja. Fra Sandnes. Kan du krejse dig op og vise den, hvis ja, du kan det, fordi vi sidder lidt langt her. Det er i børstet alpaka og en silkehær. Og den er i det her katalog her ja, fra Sandnes. Jo. 2011. Men er det ikke en lækker gave at få? En strikket vest, og så ikke engang bare papir om. Nej, der bliver lige sygt en taske, den vi har leveret i. Skal ikke papir. Nej. En super fin taske. Det er bare en rigtig flot gave. Og stoffet har vi lige fået hjem her. Ja. Det er sådan helt glansbilledagtigt. Med børn. Ja. Og hun elsker foråret. Ja. Herligt. Dejligt at give sådan nogle fine gaver. Og jeg render lige om til Helle. Og ser, hvad Helle V har på, og hvad hun strikker. Se en fin cape, du har på, Helle. Hvad er det for en? Ja, meget tak. Det er jo lige mit yndlingsgarn. Det er jo fældet tweed. Det kan jeg jo ikke leve uden. Den er på forsiden. Lå den derovre? Den hedder Karusellhæftet. Og det er Martin Story, tror jeg, er det ikke? Jo. Ja. Så det er jo bare dejligt. Ja. Og så en lille bitte en der. Ja. Mm. Og hvad strikker du? Jeg strikker i det samme garn, som du havde dine små kanter. Ja. Yeah. Den hedder patina, med lidt glimmer i. Ja. En bitte cardigan, som skal hen over en kjole en skønne dag. Den er i sådan et lille hæfte. Må jeg lige, kan vi slå op på den, og så, så går jeg lige hen og viser den til kameraet. Den er ikke oversat, er det ikke korrekt? Åh jo, det er rigtigt. Det her, der skal man have lidt engelsk kundskaber. På engelsk her, ja. Vi finder lige et billede af modellen, så I kan se, at jeg kommer hen i kameraet med. Der var det. Oh. Det er denne her fine cardigan. Og garnet hedder Patina, og altså super flot garn med glimmer i. For Rowan. Har vi et mønster på Ritas task, tror jeg, der bliver spørget om? Det er ikke andet et par firkanter, men der findes et ude i cyberspace, der hedder Følgesvend. Den minder rigtig meget om det. Tak for det, Helle. Tak. Så spørger jeg den anden, Helle. Hvad har du gang i? Strikker du fremad, Helle? Jamen, strikker jeg fremad. Helle strikker fremad. Jamen, jeg er i gang med trøje nummer 2, ligesom den, jeg har på. Ja. Og det er bare rester. Og den her, den er fra bogen fra Annette Dahl, der hedder Råb og Stop. Ja. Opfra? Ja, opfra mærken. Ja. Ned, og så har den sådan nogle fine huller. Fine hulkanter. Ja. Ja. Og så har jeg egentlig brugt alt, hvad man har af de der silkmohair. Ja, rester. Stumper. Ja. Så hvor mange tråde har du i gangen? Jamen, jeg kører med 3 faste hele vejen, og så har jeg bare forskellige farver silkmohair, og ja, det gør så, at jeg får et spil hele vejen. Hele vejen. Ja. Ja.
herlig god måde at få brugt op i silke nu her resterne på. Ej, må jeg ikke lige høre din historie om din taske? Fordi den er egentlig lidt ulykkelig, men så endte den jo godt. Ja, godt. Ja. Jeg tager lige fat i dit strikketøj, for jeg går lige tættere på kameraet. Helle havde jo en super flot trøje, som hun var rigtig glad for. Men ups, den røg med. Jeg ved ikke, om det var Claus, der var i gang med at strikke, men den røg i hvert fald med i det forkerte vaskeprogram. Og den filtede. Og hvad gør man så? Jamen, så syr man en strikketaske af sin filtede trøje. Så alt kan udnyttes. Og Lise, der er knald på farverne her. Dejligt. Cumulus. Cumulus trøje. Yes. Petit Nix. Ja. Ja. Strikket i handdyed fra Silken her. Ja. Fra Lanagrosser. Og så det er to tråde. Så der er en tråd, der skifter farve, og så en ensfarvet kitselcase. Ja. Fra Rowan. Mm. Ja. Så lige. Ja. Sådan to farver her. Det er det fine spil. Mm. Ja. Super flot. Ja. Har vi husket alt, og har vi været rundt, og har I nyt vores selskab? Vi har i hvert fald synes det var hyggeligt. Og vi glæder os til, at verden kommer til at se anderledes ud, men vi vil helt sikkert følge op på det her med at holde online strikkecaféer og sygcaféer. Der kommer snart en sygcafé, kan jeg godt love jer. Så tusind tak for jeres selskab, og jeg vil lige til sidst minde jer om, I kan bestille på vores webshop nu her, hvor vores butik er lukket. Både få det sendt med PostNord hjem til jer selv, eller til en afhentningsshop. Vi har sat den fragtfri grænse, den er nede på 300 kroner, så vi har gjort det meget spiseligt at få fat i, så portoen ikke dominerer alt. Og I kan vælge afhentning her i butik. Vi er her mellem 9.30 og 15, der kan man komme og hente forudbestilte varer. De skal være forudbestilte. Og husk, at i dag og i morgen indtil den 6. januar frem til 23.59 kan bruge rabatkoden Godt Nytår. Det skal være store bogstaver, og det skal være sammenhængende, og I skal huske at trykke indløs. Så får I 10% rabat på hele vores varesortiment på nær det, der i forvejen er nedsat. Tusind tak for en hyggelig eftermiddag. Hvis I synes om det her, del det endelig med jeres veninder, så vi kan være mange om det her fællesskab, når det er den her måde, vi skal være sammen på. Pas rigtig godt på hinanden derude. Og vi ses snart igen. Tak til hele holdet her. Vi har nyt at være sammen med jer på den her måde. Hej!